Hvad så er det sammen, og velkommen til en ny Fortnite-video. Det var faktisk ikke rigtig meningen, der skulle komme ned op i dag, men jeg sad og spillede lidt med Nufi, og jeg tænkte bare, at jeg ville recorde det, og vi fik faktisk et rigtig grineren game, som, ja, det får I at se. Det gik mindre godt. Vi vandt ikke så meget, kan jeg bare sådan sige. Men ja, det er vores game nummer 2, vi kommer til at se her. Jeg vil også gerne lige minde om, at min giveaway stadig kører selvfølgelig. Så frem til sæson 10, når den starter, så trækker jeg en vinder derfra. Så tryk på linket i beskrivelsen, hvis der I gerne vil vinde, eller har chancen for at vinde sådan en pack her. I må meget gerne have skrevet SakiLP i itemshoppen, og så hop ind og subscribe til min second channel. Der ligger link ned til giveaway nede i beskrivelsen, lige med IO-link. Bare sådan, så jeg kan få jeres e-mail og kontakte jer, hvis det er dig, der bliver den heldige vinder. Anyway, lad os komme i gang. Vi starter med noget duo sammen med Nufi, og så... Ja, tager jeg også lige noget solo til sidst, fordi at det sidste game med Nufi, ja, det var specielt. Men hvad skal der nu ske med den der blob, der ligger dernede? Kan de ikke bare lade være med at have en eller anden svæveting der? Altså, man skal kunne flyve! Hvorfor er det lige det område Mars? Resten af mappet, det er bare jorden. Det der, lige det der område, det er Mars. Loot Lake. Han har fået en shotgun, jeg er død. Oh, jeg er ikke død. First SMG for life. Hans mid kommer. Ej, det er bare mig. Lol. Nokket ham den ene. Ah, fuck. Han er under dig. Han rører ned. Vi løjer død. Pas på trapsen nu. Jeg passede på den. Han satte bare en ny. Smadret den. Han turret det der. Ja, han er død. Fuck, what's hurt? Det er en voldsom taktik. Det er det altså. Det er altså en big dick taktik. Det er kraftigt med vores drop, det her. Det er det altså. Ej, ja, kom med tilbage. Ja. Oh shit. Yeah. Come on. Hvad vil du gøre nu, mate? Han vil gøre det der. Men hvad vil du så gøre nu? Hvad vil du så gøre? Får de skyld i den der? Altså, nogen vil mene, at droppet var en dårlig idé, men... Ja, især hvis du ikke... Ja, jeg troede inden du havde redeployed jetpacken der. Nej, jeg tænkte, vi kan jo godt holde det op. Men det var en god idé, fordi der var chokplads i stået. Det var der. Alt det liv, vi kunne have fået. Overvejede Kasper på vej ned. Jeg tænkte, hjælp mig. Hvis jeg ikke skal have dem, er der ingen, der skal. Du skulle have kastet dem op på mig. Ja. Ja, jeg må indrømme, jeg panikkede lidt, da jeg så, jeg bare faldt ned. Jeg prøvede bare at få et skud ind på en eller anden. I am getting in. Lad være med en shotgun. Jeg har en shotgun. I panik. Det kan man aldrig gøre. Oh shit. Åh, der er en op på dronen. Jeg skyder på dronen ned. Hvad skal... Oh, what? Nej. Skyd dronen ned. Hvor er han henne? Der. Jeg markerer ham. Åh, han er over os. What the fuck? Er der en beat block? Havde han ikke også medkit? Åh, oh shit. Jeg har været en teammate. 120. Oh shit. Hvordan? Var det hans tag, eller skød han bare igennem? Nej, jeg ved ham ikke. Fuck, are you? Ah, det kunne måske godt have kaldt, men altså, så igen. Du må være klar, jo. Ja, jeg brugte dig lige som bait. Det må du undskylde. Men du må bare være klar på det. Der ligger minispader, så slapper vi lige af. Fuck, det er sådan, jeg har simpelthen reddet dig 2 gange nu. Du har også dræbt mig en gang. Jeg vil sige, man må holde bedre øje. Aldrig tage øjet væk fra modstanderen. Jeg havde styr på ham lige indtil han bare fløj igennem mit tag. Jo, men holdt du din pump ud og sigtede på ham? Jeg har ikke nogen shotgun! Så det er nej, det jeg hører der. Jamen det kan jeg da godt se, det er min fejl, jeg er dårlig til at loot. Ja, enig. Nu skal vi bøl. Ja. Jeg er blevet sniped. Jamen du skal lade være med at blive sniped. Ej, kunne du ikke lige have været død ind? Ej, er du? Så du vender op, og kunne du ikke lige være død? Kunne du ikke lige prøve at rest mig ordentligt, altså? Kunne du prøve at lade være med at fucking dø ind i cirklen, mand?
Ja, yeah, jeg bliver sniped, mate. Gider du at sætte et bål, eller hvad? Nej. Det var så lidt fuckboy, mand. Ja, det der, det rater jeg. Nej, det gør ikke sådan der. Nej, ikke sådan der. Så bliver vi med at rate den i. 0 rater jeg det faktisk. Rated lige 99, så rater du 0. Jeg tør ikke ud igen, jeg bliver bare sniped. Nej, det kan jeg godt forstå. Du er en kæmpe, kæmpe skydeskive, mand. Men lad nu være. Fuck, du lort. Altså, du lort. Mate. Kom nu bare tilbage. Rest du lort. Nej, du skal, bygge mere, du skal bygge mere. Men jeg får ikke. Jo, hvis du... Hvis du ved det nok, men du bliver nødt til at drømme noget liv nu. Jeg fatter ikke, hvordan du kan dø af en snipe igen! Du har ingen hjern! Ja, så drop den der her, i stedet for at komme ind i zonen før. Smart ting. Du sagde bare drop. Ja, sgu da lige, når vi lige er i sikkerhed. Jeg skal ikke dø igen. Uanset hvad der sker nu, ikke? Du kan ikke sige noget til mig. Prøv at han må fucking være sniper igen. Jeg kan... Ja. Han er verdens bedste sniper, ham der. Så byg dog for helvede. Ja, det gør jeg da også. Jeg laver ikke andet, altså. Gå ind og finder et bål ind. Okay, det er lidt inden. Jeg kan lige nå bolde lidt. Hvis jeg bliver sniper igen, så græder jeg. Altså, hvad er det for en bob, der sniper en to gange uden at prøve at komme op og execute? Det er en bob med selvtillid. Han tænker ikke bare, jeg snipede en, jeg skal op efter ham, som jeg ville have gjort. Han tænker, jeg gør det bare igen. Jamen, han er bare lort. Der er en der, jeg tror, han sniper. Jeg er den bedste spiller, mate. Okay, fuck, du cleaner mig bare. TurboGoat.dk, ja, han probably the worst, og TurboGoat.dk, de har sgu ikke en chance. Har han noget healing? Ja. Nej. Men kun sådan nogle... Du fik ikke et bål, eller? Måske. Jeg har ikke tjekket, jeg fik ikke noget, mand. Fucking flip, lad være med at tage den damage. Jeg har lige fået en sniper, nu skal jeg kraftedeme snipe den. Nej, nej, du er død. Kæmpe død. Kæft, jeg er god. Er du klar? Best sniper i EU. Heal 8. Oh, fuck. Jeg er møgbange for snipe. Jeg har ingen sindssygt liv. Det kan jeg godt forstå. Du bør heller ikke have noget. Men jeg har virkelig lyst til at fight de to derinde. Jeg er ret sikker på, at du har ham, der sniper for to gange. Det tror jeg også, men det burde da ikke give dig mere lyst til at snipe. Jo, fordi nu skal jeg kratte med hævn, da... Prefader lige ham den ene. Jeg tør ikke så vent. Oh, 105, når den sniper jeg lige ham dernede. Så er jeg back. Er du ret, du begynder at give damage i stedet for at tage? Og er det næsten positiv. Åh, der står en der. Åh, han var lige ved at snipe. Hvordan er du så dårlig, du bliver sniped? Jeg forstår det ikke. Det er en gang, mate. Det er en gang, det er ikke to. Du kan ikke snakke endnu. Er den samme, der var snipet? Det ved jeg ikke. Jeg tager en, sidder og aim for dig her. Oh, der han kommer heller ikke efter os, jo. Jamen, der kommer grenade sted efter os. Men det er ikke efter os. Jo, det er. Det er bare længere op. Vi vidste ikke, hvor vi sad, tror jeg. Han snipede efter mig, han var lige ved at ramme mig. Det er spillets bedste sniper, det der. Man ved, hvor den gik efter at snipe dig, før da jeg blev snipet. Du kan kalde den også. Hold da op, de er højt op. Ja. Moon, man. Hvordan måde han at connecte den op ved ball? Au, okay. Ja, det var bare snipers hele gamet om der. Jamen! Det var ham der også dræbte mig, ham der fik dig. Ja, ja, men det var ham der helt op i toppen. Kastet var en Kobe, ja, fucking hell. Ej, vi spiller lige solo også. I am getting in. Hvad er det for et gennemsted, det der? I am getting in, mate! Oh, ramte ikke. Absolutely lasered, mate.
Der var en til. Du. Ja, ikke fordi der skete den super meget i det spil der, men det var dejligt lige at komme om på igen, ikke? Altså, det er altid det er træls at tage et game på den måde, som nu før jeg gjorde. Men simpelthen bare blive sniped, og sniped, og sniped, og sniped. Ja, det var træls game, men det her, det kan vi godt slutte på, tænker jeg. Det er lidt bedre.